I sidste ende er det forbrugeren, der bestemmer prisen på kaffen. For når du som forbruger sidder på en café i København og drikker en kop kaffe til 20 kroner, hvad så, hvis den pludselig koster 10 kroner mere, og de ekstra 10 kroner går til mig, der dyrker kaffen? Vil du så også drikke den? Magda Halkim er 45 år gammel. Hun ejer et mindre stykke jord oppe i bjergene omkring Jinotega i det nordlige Nicaragua. Magda er født og opvokset på den jord, hun ejer i dag. Hun og hendes forældre før hende har altid dyrket kaffe, men for 3 år siden besluttede hun sig for at blive medlem af et kaffekooperativ. For at blive medlem skulle hun omlægge til organisk produktion og helt lade være med at sprøjte. Det var ikke nogen svær beslutning at omlægge til organisk produktion, for sådan har mine forældre jo altid dyrket jorden. Desuden så vi en række fordele ved at organisere os i et kaffekooperativ. Ved at blive medlem af kooperativet kunne vi komme med i kaffebøndernes sammenslutning Sopesca og derigennem opnå certificering af vores kaffe. Det er nødvendigt for at kunne få en bedre pris. Gennem Sopesca kan vi optage lån, som kooperativet hæfter for kollektivt. Det er en fordel, fordi det vil være svært for mig at låne som enkeltstående producent, og det er en stor risiko at skulle hæfte for lånet alene. For nylig har kooperativet lånt penge til en ny forarbejdningscentral, og den står klar til at vaske og filtrere dette års kaffehøst. Med den kan vi bedre og hurtigere sortere kaffebønnerne og på en økologisk forsvarlig måde. Det er en kæmpe forbedring i forhold til, at hver kaffebonde står og skyller og vasker kaffen derhjemme. Teknikerne fra Sopesca har også været ude i kooperativet og underviser os i, hvordan vi kan forbedre vores produktion. Vi har blandt andet lært, hvordan vi kan anvende det frasorterede frugtkød som gødning i kaffeplantagen. Tidligere hældte vi frugtkød og spildvandet fra rensningen lige ud i floden. Men nu sparer vi både pengene til kunstgødning, og vi undgår at forurene vores floder. Alle de ting ville have været umulige at gøre, hvis jeg stod alene. Mellemfolkeligt samvirke støtter kaffebøndernes sammenslutning Sopesca gennem paraplyorganisationen Cafenica, som fungerer som talerør for mindre kaffeproducenter. Sopescas leder, Fatima Espinosa, fortæller om kaffens vej ud fra plantagen og til den er klar til eksport. Det vi tilbyder kaffekooperativerne er en mere direkte vej til eksportmarkedet. Hvis en lille kaffebonde sælger sin begrænsede høst, går den gennem en masse mellemled, inden den når eksportmarkedet, og så får bonden alt for lidt for sin kaffe. Vi samler kaffen for de 16 kooperativer, vi har som medlemmer, og forhandler prisen direkte med opkøberen. Det betyder, at vi ved at stå sammen kan hjælpe bønderne med at få mere for deres afgrøder, og det smitter positivt af, helt ud i familierne. Men den bedre pris kommer ikke ved stordrift alene. Derfor arbejder Sopesca integreret med både at forbedre kvaliteten og produktionen af kaffe. Her i Nicaragua er vi vant til at tænke meget kortsigtet på, hvordan vi klarer os gennem dagen i dag, uden at tænke på i morgen, næste år eller på fremtiden. Det bliver vi nødt til at ændre på. Derfor arbejder vi med at lære bønderne, hvordan de kan dyrke deres jord bedre, få større udbytte på deres jordlodder og i sidste ende sælge et produkt af højere kvalitet. Fattigdom handler nemlig ikke kun om mangel på ressourcer, men om mangel på viden og muligheder for at bestemme over sit eget liv. Den dag bønderne kan høste og sælge deres kaffe helt uden vores hjælp, har vi opnået vores største succes. Magdas søn Erik er hjemme fra universitetet, hvor han studerer jordbrug. I dag venter han på, at dagens høst skal ankomme til den nye forarbejdningscentral. Magdas egne forældre kunne hverken læse eller skrive, men hun gennemførte selv gymnasiet. Hun er derfor stolt over, at hendes egne børn alle studerer på universitetet, og at de interesserer sig for jorden. Når mennesker som Magda får overskud, både intellektuelt og økonomisk, får de indflydelse på deres eget liv, og det er netop der, demokratiet starter. På vej ned for kaffeplantagen støvregner det, og bjergluften bliver endnu friskere. Med sine røde kinder og et saligt smil om munden er det helt tydeligt, at herude er Magda i sit rette element. Hun er stolt over, at bjerget er frodigt med grønne træer. Stolt over, at hun ikke har fældet for at gøre plads til kaffeplanterne. Den organiske kaffe dyrkes nemlig i skygge, og det rykker ikke ved den oprindelige bevoksning. Og hun er stolt over, at de med det nye rensningsanlæg ikke længere forurener floden.
Men det er ærgerligt at se, at mange af vores naboer stadig forurener floden, fordi de dyrker konventionelt. Men det er et spørgsmål om vilje. Vilje til ikke at forurene og til at dyrke bæredygtigt. For med tvang opnår vi intet. Derfor kan vi kun gå foran med det gode eksempel og håbe, at bønderne stille og roligt får øjnene op for fordelene ved at være med i et kooperativ. Men vi kommer ikke udenom prisen. Jeg kan gøre mit herude i kaffeplantagen for at dyrke en kaffe af høj kvalitet. Men i sidste ende er det jo forbrugeren på de fine caféer i storbyer som New York og København, der bestemmer prisen. Og hos forbrugeren gælder det samme som hos os. Det er et spørgsmål om vilje til at betale den pris, det koster.